Okay. Random vlog. Ja, okay. Nå. Hvad fanden har det her lort egentlig lavet? Nå, okay. Ja. Det er fint. Ja. Det skal det da også have lov til. Nå. Ja. Eller man ikke lov til, så er den trykket F9. Mit tastatur her. Og det er godt og vel et stykke tid siden, jeg har lavet unboxingen, når I ser den her video her, men det er det nye Chroma-tastatur, jeg faktisk har, der blinker af sygt på mig til i alle farver. Og til de nye, der faktisk er begyndt at komme ind på kanalen her, der faktisk tænker, den her video er den, der vil faktisk kun have set, og så vil jeg gå ind på hans kanal, og så vil jeg subscribe den. Eller abonnere den på dansk tale måde. Ej, det, jeg ved ikke, who knows. Og hvis du er ny, altså de fleste af de nye, de trykker bare, synes godt om, går ind på min kanal og subscriber. Men det ser ikke de forrige videoer. Jo, nogle af dem. Dem, der faktisk kan ses og opleves mæssigt. Men hvis det er et stykke tid siden, jeg faktisk har lavet min unboxing, og det er, jeg ved ikke, hvor lang tid den her video kommer ud, så i hvert fald anbefaler at gå ind og tjekke den her ud. Hvad fanden dejligt at klappe dem så nede under, jo. Okay, for fedt, mand. Det har jeg glemt. Nå, okay, fedt, mand. Tak. Tak, webcam. Tak, så fandt jeg ud af det. Bare noise. Just look at it. Nej. Den her video her, den handler lidt om... For eksempel det keyboard, jeg lige har fortalt jer lidt om lige nu. Og hvad er der ellers lige pt? Jo, i næste unboxing, der kommer til at være lige så lang tid, som jeg om, at jeg fik det keyboard her. Så lang tid går det også, før jeg får det her, som jeg gerne vil se nu. Jeg overvejer at få en ny mikrofon. Og der er folk, der tænker, jamen den du har der, den er fin nok. Ja. Men nu ved jeg ikke, hvor mange gange jeg har prøvet det her, men nu prøver jeg lige at få selv for sjovt. Det er faktisk den første vlog, jeg faktisk har lavet, når I ser den her video her. Det kan godt være, at jeg måske har lavet nogle let's plays eller et eller andet, men det er i hvert fald den første vlog, jeg i hvert fald lige prøver det af. Nu prøver jeg at tage over min stemme, samtidig mens det her det er metaniske knapper. Så nu prøver jeg lige at trykke, og så prøver jeg at snakke i mellemtiden, og hvor meget den egentlig refleksionermæssigt den får. Nu holder jeg en pause med at snakke. Det var det. Så nu må jeg prøve det på optagelsen. Jeg reagerer godt nok ikke i den her video, og det håber jeg, fik jeg lov til. Jeg gider ikke. Det gider ikke. Det lyder som, jeg siger Didrik. Didrik for helvede! Eller... Nå. Hvad fuck er der egentlig at snakke om lige nu? Jo. I kan nok regne med, at den her video her, den er... At den her vlog her, den bliver nok... det er rundt i diverse tidspunkter med, at den her, den kommer ud, den... Det bliver sådan for, det der, hvor jeg tænkte, hvad fuck er det, der sker? Næsten fucking tukagen. Men... den her video, den kommer nok ud om... nogle dage. Jeg ved ikke helt, hvad fuck, man... Altså... Det er det værste, når man laver YouTube. Altså, man er nødt til at lave forrige videoer, og så skal man lige tænke over, har jeg egentlig snakket om det her, eller har jeg nødt til at snakke om det, fordi det er godt værd, at den måske er blevet lavet ud, eller lagt ud, når jeg ser videoen her. Man skal lige tænke forud med tingene, og tænke, okay, jeg har lige lavet den der unboxing med de forskellige sager, og så skal man lige pludselig tænke, åh nej. Nej, det kan jeg ikke. Jeg kan ikke huske det. Men det bliver i hvert fald, den her vlog her, den håber jeg i hvert fald kommer ud senest i næste uge igen. Fordi der, når jeg ser videoen her, så er jeg faktisk planlagt, at YouTube, den skulle have lavet en vlog. Eller ikke lavet en vlog, men den er blevet planlagt til, at der kommer en vlog ud her klokken 9 præcis. Og der skal jeg også ind på Facebook. Og nu kan jeg komme ind på det. Nu er det fedeste, jeg lige kommer i tanke om det. Tak, Christy Gaming. Jamen, det var sgu så lidt, ikke? Jeg har endelig fået lov at præsentere, at jeg vil anbefale alle YouTuber, eller alle mine faktisk, alle mine subscribers faktisk, af alle dem, der er danske, vil jeg anbefale jer at gå ind på selve Facebook. Fordi Unit Gaming gør det, Julie Bak, Julie gør det i hvert fald, og jeg tror faktisk også Michelle eller Susanne, jeg tror faktisk ikke, jeg ved det faktisk ikke, jeg kan ikke huske det. I hvert fald de to ved jeg i hvert fald har gjort det. Og så kan jeg gå ind og anbefale jer til dig drenge, ikke også? Altså, I må fandme gå ind og tjekke min Minecraft videoer ud. Jeg så faktisk også noget helt andet. Den her video her, den er blevet lavet en dag før, eller en dag efter, at Brian from Denmark, han har lavet sin video ud med det. Det jeg hader ved, at Facebook fans sidder, og han kommer lidt ind på, at han hader på grund af, at der er
På grund af at YouTuber, de laver de diverse ting med, at de lægger en video ind. Ja. På, hvad hedder det, Facebook. Og så tænker de, jamen det lyder sgu da meget egentlig. Meget sjovt egentlig. Men det er dem, der ikke har Facebook. Og dem, der faktisk synes godt om min YouTube-side for eksempel. Så kommer jeg mit lort ind på selve YouTube. Eller de videoer her, som jeg deler ind på selve Facebooken. Ind til min gruppe. Men dem, der faktisk synes godt om min gruppe, de får det også ind på selve deres egen side. Fordi det er mig, der faktisk, eller de her synes godt om mig på min kanal. Men som man også selv siger, så får man jo heller ikke ret mange views af det. På grund af, at man sidder der og spammer bare med videoer. Og jeg skal også lige sige den her, ikke? Fordi den er fucking fed. Og så skal I bare gå, ja, men bare gør det, mand. Fuck ja, mand. Gør det, mand. Hvad er det? Her, prøv lige at gå ind og tjekke den her Counter-Strike. Crystal Gamings, jeg ved det ikke, altså, I kan godt se det, ikke? Altså, det kommer lige pludselig overspamning på Facebook af mine fucking videoer, altså, jeg er selv skyld i det, både grund. Men på det tidspunkt, der tænker jeg, nå okay, det kommer bare på min fanside, men det gjorde det så åbenbart ikke. Det gjorde det så åbenbart ikke. Så, der må jeg lige give mig selv lov at lyse ind over, at det gør jeg aldrig sådan igen. Jo, jeg gør det måske nogle gange, men det er nok lige mere præcis, at der kommer måske nogle videoer, måske to videoer, og så kommer der måske nogle videoer igen en gang i næste måned eller andet. Det skal i hvert fald ikke bare være sådan, at når jeg lægger en video ud, jeg har nok allerede set min tendens til, at jeg lægger en video ud hver evig eneste fucking dag ind på Facebook. I hvert fald nogle af de nye i hvert fald, eller den der har været der noget stykke tid. Og så går det pludselig sådan der, og så har jeg lagt den mine videoer ind, færdig ind på min Facebook-side. Men til dem, der sidder der, og jeg er venner med, de tænker, ej, Crystal Gaming, din fede, halvlige kage, idiotiske indianer, bums, et eller andet, fucked up. Hvad fuck har du lavet? De sidder bare der, jeg hater konstant, every time. Altså, jeg ved det, fordi jeg kan i hvert fald se det, i hvert fald se min egen YouTube-side, eller YouTube-fansiden på Facebook, at jeg har mistet utallige af mange mennesker, på grund af, at jeg har gjort det, tror jeg. Og det er jo ikke hver eneste video, der bliver lagt ind, som de ser. Og det ser nok den første, eller den sidste, for mig i hvert fald. Den sidste, jeg faktisk lagde ud, og den ser de. Altså, de måske de to sidste videoer, den ser de. Men de andre, de er bare, og de er bare, mø. Og de, ja, og de føler, de er ikke interessant fra det, som jeg går og laver. Jeg håber i hvert fald, det er det. Andet kan jeg i hvert fald ikke sige, fordi hvad der er i både grund andet at snakke om, udover hate, udover Facebook-grupper og mig selv, der giver en losing bagefter, når jeg falder med den der video her. Altså Brian, jeg er ked af det, fordi jeg har gjort det, men altså altså fuck det. Altså, nu har jeg lært det, jeg gør det aldrig nogensinde igen, eller jo, det gør jeg, men i hvert fald ikke sådan, like, at jeg lægger 3 videoer, eller måske 5-6 videoer. Altså, jeg mangler stadigvæk utallige af mange af de her videoer på min YouTube-side ind på Facebooken. Fordi jeg eller mærkelig årsag, så gør det ikke automatisk længere. Eller en mærkelig årsag, på grund af, at den gør det. Jo, noget jeg ikke glæder til. Når I ser den her video, så er det nok allerede sket. Men det er lige meget, for nu tænker jeg over, fordi det er godt nok den sidste video, jeg faktisk har lavet med det her vlog her. Men det er lige meget. Nu tænker jeg, vi gør det bare. Fuck life! Nå. Jeg sad med mit kamera her i første video, eller første gang her i videoen her. For godt at vælge 10 minutter siden, 9 minutter faktisk. Åh, 12 minutter, eller 12 sekunder siden. Så, ja. Men jeg sad med kamera, og det gjorde jeg på grund af, at jeg skulle lave nogle små refleksioner på det her. Lille kamera, skulle jeg sige, lille kamera, det er flot. Mit keyboard. Og der tænker jeg, hvorfor ikke lige gøre et eller andet ved, at jeg bare lige gør sådan her, for eksempel med mit kamera, så jeg i hvert fald kan få noget mere specificitet over, at jeg ikke bare skal sidde der og ævle konstant every time. De fleste har nok set den her unboxing, jeg har lavet for mit Razer Chroma, eller mit Razer Window Chroma tastatur, som jeg faktisk har lavet. Og ja, det er så meget ganske under kommentarerne her nede under bag, egentlig synes godt om den, eller hvad jeg skulle have gjort bedre, skulle jeg have gjort et eller andet bedre. Jeg ved i hvert fald godt, at jeg skulle have gjort et eller andet bedre, altså. Det foregår om bag mig, alt det jeg lige lavede, eller der faktisk. Og mit, jeg ved ikke om man kan se det, kan man det? Men mit gamle tastatur der,
Og jeg skal have fundet et sted, hvor jeg faktisk kan lægge det. Fordi lige pt. Så har jeg sgu ikke rigtig nogen steder. Jeg ligger det måske nede under her, tror jeg. Altså, ja. Yeah. Men I må også gerne skrive ned i kommentarerne, om for eksempel, om jeg mangler et setup for år 2015. Jeg har lavet en før, men nu er der jo sket en hel masse nu, med at jeg har fået et nyt tastatur, og jeg har... Altså, jeg har... Altså, de fleste har nok ikke set, at det er alt det gear, jeg faktisk har. Eller alt det bling-bling-lys, jeg faktisk har overalt. Altså, I skal stadig gøre med. Jeg har to skærme. Min er en Acer herovre, den jeg peger på. Den anden, jeg har herovre, det er en BenQ-skærm. Og det giver ikke nogen mening. Jeg har to forskellige mærker, men det er på grund af, at BenQ-skærmen, den er fucking fed. Og den er også meget tynd i det. Og jeg vil helst have tynde ting, fordi jo mere det er tyndt, jo mere holder det også. Altså, mærkeligt nok. Og det her, der er der gods i, og det lyser, og det kan vi godt lide, og det er fancy. Så ja, altså ikke på grund af, at der er folk, der tænker, jamen, det lyser bare en farve, hvad fuck, eller ikke en farve, det er flot. Men det er kun en fase, at den lyser blå, og så lyser den rødt med den der dims, der den laver. Nej, du kan sætte den til flere valgmuligheder. Men igen, til dig, der er ny, og der ser den her video, så altså, vil jeg anbefale at gå ind på min Facebook-side, eller min... Brian. I'm coming after you. No. Nej, altså gå ind på min YouTube-side. Gå ind og tjek den ud, hvis du har lyst til det. Jeg laver også en anden video. Den er faktisk også lavet ud, når jeg ser den her video her. Der laver jeg en lille forklaring på, how it works for det her keyboard her. Fordi der er jo folk, der gerne vil vide, hvad fuck man ikke gør med det og sådan noget. Og det der er nice ved det her, til de folk, de ikke ved det endnu, nu kan I lige så godt følge med. Altså den her ting her med selve keyboardet, det har sin egen lille ting med, at hvis du spiller LOL, og du spiller FPS-spil, som for eksempel, hvad kan man sige, Counter-Strike, jamen så har den selv de der faser med, hvad det er for nogle ting, du skal trykke på, og så lyser de op i nogle forskellige farver og sådan noget. Den vil godt nok lyse K for mig, men det har jeg lavet om, så den lyser kun sort, at det lyser sådan ikke, men den er kun standard sort. Og så er den selvfølgelig slukket på den knap. Og så har jeg alt til at sådan set at snakke med, fordi jeg bruger sådan set tommelfingeren til at trykke på dom, eller trykke på alt knappen. Så ja, altså det er sådan set det. Altså i både grund, så det er fucking fedt det her tastatur her. Det lyser op i de forskellige farver, som du skal bruge det til, i for eksempel i alle spil. En ting jeg lige skal få ud af, det er faktisk om det er det her. Tastatur, fordi jeg har godt nok sagt det til mine venner også samtidig, at det tastatur, jeg bare lige skal bestille, det kan gå ind under og styre selve mit Grand Theft Auto, det vil sige, hvis jeg får panserne efter mig, så lyser selve tastaturet også rød og blå. Har jeg i hvert fald set, jeg ved faktisk ikke, om Jørgen havde det samme tastatur inden for spilleministeriet, men det må jeg jo finde ud af næste gang, når han selvfølgelig livestreamer sammen med Thomas, eller hvem det nu er, Pinaki, eller hvem det nu er. Der kan jeg selvfølgelig gå ind og tjekke det ud og se, hvad det er for noget gear, han har. Fordi det ligner for mig et Chroma-tastatur. Jeg kan også gå ind og se det på deres Grand Theft Auto's livestream. Fordi det der er nice, de livestreamer over selv YouTube. De livestreamer aldrig nogensinde over Twitch. Eller jo. Jeg kan ikke huske, hvad han hedder, Jesper, eller hvad fucking gør, men jeg kan ikke huske det. Han har også sådan noget. Og de her lange... hvad så er det? Skæg han har, fuck det er fedt, fuck det er fedt. Jeg elsker det. It's me, Mario! Jo, det er lige meget. Men ja, altså hvad er der ellers, de snakker om lige pt? Jo, hvis jeg husker det, hvilket jeg nok gør, eller alle er mærkeligt overrasket for os alle sammen, så kommer jeg også at huske det alligevel, fordi jeg skal jo gennemgå, hvad det er for en video, fordi det er jo godt og vel et nyt stykke tid siden, at jeg har lavet sådan en blog her, efter nok sidste blog. Altså, bloggen her, den er lavet den dag, hvor jeg faktisk har lavet den anden blog, som der ligger ud på Facebook, urenderet, men den her video, der kommer på YouTube, den er renderet, eller redigeret hedder det. Og det gik fucking lang tid, før den kom op på Facebook. Det tog hvad, en time og to timer. Jamen, det er flot. En to timer, tror jeg bare, det har taget, for at det skulle lykkes for mig at lave den video. Eller, jeg lavede den, men jeg uploadede den til Facebook, fordi det tager eddermame lang tid, mand. Hold kæft, mand. Stakkes dem, der har lavet en video på 5 minutter. Altså, bare 5 minutter er bare det højeste, mand. Og den sidder bare der. I don't get it, man. It's a high video, man. I cannot upload it for this fucking Facebook, man. Og så står der 25 megabyte.
Facebook, ikke også? Fuck you. Man sidder bare der. Må jeg ikke godt sidde og uploade den her til Facebook? Nej. Videoen er fandme for lang, kan du ikke se det, mand? Der må kun være en megabyte i 25, mand. Og så går det kraftigt, at du har 1,85 megabyte på den der video, du har lavet der, som du rigtig gerne vil uploade, men det kan du ikke, fordi du bis. Kæft mig lige, hvad fuck er det her, altså? Jeg synes kun, det er en hater-video. Altså, jeg synes, hvad skal der ske? Hvad er der ellers lige at snakke om lige pc? Jeg har bare lyst til at snakke om alt muligt lort, altså. Men det er bare lige, hvad fuck det kan være. Jo, jeg har faktisk troet det, eller hvad. Jeg kom faktisk ikke så langt for min mikrofon, faktisk. Den mikrofon, jeg snakker ind i nu. Hvor jeg lavede den der lydtest med, hvor jeg snakkede oveni. Hvor jeg selvfølgelig brugte mit mekaniske tastatur. Det er faktisk, det er den her lille Elicon. Det her, det er min mikrofon, som jeg faktisk har sagt i nogle episoder før. Det her, det er min mikrofon, Elicon. Jeg ved godt, det kommer til at larme en lille smule, da jeg gjorde det der, men det er lige meget. Det er lige meget. Vi overdøver det, og det kan vi godt lide. Så ja. Hvad er det ellers? Altså, det er i både grund. Det tager utallige... Nej, det gør det faktisk ikke. Men i både grund skal jeg også give mine forældre penge, fordi jeg har et buskort. Og det koster alt 900 kroner, fordi jeg også har en... iPhone 6, som jeg også selv har betalt, men som jeg så skal give mine forældre 900 kroner for, fordi det er sammenlagt mine 600 kroner, fordi det er 300 kroner, fordi 9 plus 3 og sådan noget. Nå, eller, ja, whatever. Altså buskortet koster 3 kroner. Eller, mit buskort, det giver jeg alt 300 kroner for i alt. Og min telefon, den giver jeg så 600 for. Ergo så 6 plus 3, 9. Så ja, altså det er både grund af altså det er fint nok, men det er så også det, mine penge går til lige pt. Ellers det skal jeg give det hver måned. Men så er jeg så heldig, jeg har allerede fået penge inden, mand. Nå, okay. Og så kan jeg selvfølgelig købe den allerbedste mikrofon, jeg faktisk har tænkt mig faktisk at købe. Et stativ, som jeg faktisk har tænkt mig at købe også. Et popfilter, der koster 150. Og så har jeg selvfølgelig tænkt mig at købe Razer Sirion. Alt skal være inden for Razer. Alt. Det er også deres nye computer. Alt. Koster nok 48.000, den er lige meget. Alt. Vi køber det bare. Alt køber det bare. Og jeg har jo allerede, altså jeg har jo på grund tre ting inden for Razer. Jeg har selvfølgelig et headset, som godt nok er skrald lige nu, som I kan se. Så er den fået, jeg ved ikke, om det er på grund af, at den har fået vand, eller så fordi jeg strækker det for meget, eller andet. Nu har jeg også fået en tutorial over, hvordan jeg skal tage det over hovedet. Men det er lige meget. Og så har jeg selvfølgelig min mus. Jeg ved ikke, om man kan tælle den her med. Musemodden, fordi den er sådan set også for Razer hernede. Det står hernede i bunden. Lige hernede i bunden, der står der et Razer-mærke. Som jeg lige kan se der. Der er der sådan et Razer-mærke der også. Så det er i hvert fald 4 stykker produkter, jeg har inden fra det. Og så har jeg selvfølgelig... The shit! Altså, i både grund, jeg elsker de der ting, de laver inden for Razer. Altså, de er pisse gode til at lave det. Og der er mange, der synes, det er nederen, at man har det der Razer Synap, for at man kan lave alle de her ting i stedet for, at det bare er på selve... Jeg ved faktisk ikke, hvad folk har egentlig forestillet sig. Hvordan skulle det foregå, hvis man ikke havde noget program til det? Altså, hvordan fuck i fuck-fuck-cock? Altså, hvordan skulle man så gøre det? Altså, how is working? Men altså... Nok om alt det her, Razer og sådan noget, det kan I se i mine videoer igen. Jeg giver nok et eller andet sted på den her video her. Den første, det er den, der står her. Det er unboxingen, det kommer nok til at stå, og der kommer nok til at være sådan et lille billede, tror jeg. Jeg ved ikke, hvordan fuck det her, det foregår, men et eller andet sted. Men i hvert fald, så er det i hvert fald et lille sted, hvor I her. I kan trykke, der er et link, så kommer I direkte ind på unboxingen af selve Razers lille tastatur hernede. Og så er der selvfølgelig det næste link. Det er nummer 2, der kan I gå ind og se, hvad how it's working for this keyboard, og hvad der er for nogle små keybindings til selve Razer-tastaturet. Der kommer nogle små, ikke så meget rumklang, skulle jeg til at sige, men der kommer også sådan noget, hvad kan man sige, sådan noget, altså det, bare gå ind og tjek dem ud, så kan I gå ind og se, hvad jeg mener, altså det er lige meget, jeg vil forstå, hvad du mener, gå ind og tjek den ud, så kan jeg se den, altså,
Hvorfor så bare godt lide den her video her? Jeg ved ikke, hvad fuck jeg skulle snakke om. Jo. Alle YouTuber, eller alle mine subscribers, skulle ind og tjekke min Facebook-gruppe ind. Altså, gør det. Altså, do it. Fordi det er nok den bedste måde, I kan få... Hvad hedder det? Nogle små, hvad hedder det? Hvad kan man sige? Små opslag om, at der kommer videoer ud, eller om der ikke kommer videoer ud. Det er nok deromkring, jeg kommer til at lave min opslag mere, om der kommer ikke videoer, på grund af, at jeg er syg eller andet. Så... I både grund, så er det egentlig... Altså, gå ind og tjek den ud. Der kommer også videoer ind en gang imellem. En gang imellem, og ikke konstant, every fucking time, hver uge. Fordi det koster utrolig meget tid for mig. Og når folk heller ikke gider at se det, så koster det endnu mere tid for mig. Så det gider jeg sgu ikke at bruge min tid på. Så, ja. Yeah. Jeg vil sige tusind tak, fordi du er fra. Og ja, vi ses meget snart. Nu vil jeg gå ud og tage noget drik. Og så ses vi meget snart. Skal vi den telefon? Den er lavet op, by the way, på grund af den her lille ting her. Med USB-stikket, som I kan se her, så... Nej, vil du have, fuck det. Nej, bailout, jeg har lavet det. Jeg har lavet en video om det. Gå ind og tjek det ud. Jeg har faktisk også Razers logo herinde på telefonen, faktisk. Men nej, fuck det. Fuck det. Vi ses. Videre skridt. Ja. Hej, hej. Ses i morgen i næste video. Så gå ind og tjek den ud, hvis du ikke er idiot. Fuck, går det videre. Fuck, går det videre.